Ja, hallo? Det er min ven Sean. Vi vil gerne danse. Vi vil ikke danse. Han vil gerne danse hans break dance. Og det er min storsøster, der kigger med. Og det er min ven Sean. Kig på. Lad os lige se det derovre. Vi skal se ham. Sean derhen. Oh yeah, baby! Oh yeah! Han skal være med i Melodi Grand Prix. Hvorfor har hun zoomet så meget? Jeg kan ikke zoome det. Rækker du fuck eller hvad hele tiden? Oh yeah, baby! Hvorfor er det så zoomet meget? Det ved jeg ikke. Man kan jo ikke se ham. Sean, kom over mod mig. Kom her til mig. Go, dance. Du dumme Møjung, kom her. Møjung. Det er min storsøster, der griner. Se her. Tag film. Ja, jeg filmer du også. Oh yeah, baby! Er det ikke færdig? Dans mere! Ekstra nummer! Det betyder, der lige sagde ekstra nummer. Ostebær er gammelt mad! Sean! Dun. Du ved, den der dans. Oh yeah, baby! Sean, bagdelsdans! Dun. Numsedans! Sean, kom her! Sean, lad numsedans her! Kom her! Sean, tag det på! Ja, kom her! Nej! Numsedans her! Sean, numsedans! Tættere på! Sean, tættere på numsedans! Tættere på mig! Så alle folk godt kan se det. Kom her! Altså ikke mere, vi stopper videoen. Vi ses!